Den nye Audi A6. Og ja, hvis du lige kigger på den, så er du vel egentlig ikke i tvivl om, at det her er den nye Audi A6. Den er en A6, som du ville forvente det, bare i en ny, mere moderne version. Men det her er meget mere end bare en ny Audi A6, for det er med tilnavnet e-tron, og det betyder selvfølgelig, at det her er 100% en elbil. Faktisk udgår den gamle A6 benzinbil af det danske program om lidt. Jeg afbryder lige mig selv her for at fortælle dig om det nye Bilrevyen. Bilrevyen 2025 er på gaden nu. Det har den været i mere end 60 år, hvor den har holdt styr på alle de nye biler på det danske marked, komplet med prisliste og alle de data, du har behov for. Bilrevyen 2025 på gaden nu. Så her har vi A6 som elbil, og det betyder, at her nedenunder, ja, der har vi faktisk et rum. Og hvis ellers lige jeg kan få den til det, og det kunne jeg lige her, så kan man åbne den med et stryg hen over fronten, og så er der fin plads til kablerne hernede. Det er en rigtig fin løsning, lige præcis til det der med kablerne, så de ikke ligger råder om under gulvet i bagagerummet, hvor man ikke kan få fat i dem, hvis man har pakket bilen helt op. Se, størrelsen på A6'eren her er faktisk ret meget den samme størrelse som den gamle model. Målene er stort set de samme. Der er lidt forskel på akselafstanden, og sådan helt grundlæggende, så er der måske også en forskel på rummeligheden, men ikke sådan, som man lige umiddelbart skulle tro. Det er jo en stor limousine, og heromme på bagsædet der, der er også limousineplads. Men som med mange nye elbiler, så ligger batterierne jo hernede i bunden af bilen, som sådan en stor plade. Og det gør, at gulvet inde i kabinen, det er placeret lidt højere, og det går en lille smule ud over sædepositionen, hvor man er nødt til at sænke selve sædehønnen her en lille smule, for at der skal være plads til hovedet. Det er et generelt problem i næsten alle moderne elbiler. Det er ikke det værste, jeg har oplevet her i A6'eren, men den vinkel, jeg har på knæene her, den er lidt for skarp, og der er ikke meget støtte til lårene. Til gengæld sidder jeg generelt udmærket, og der er fin plads til knæene. Så langt, så godt. Og så er der jo bagagerummet. Se, hvis du tænker på en Audi A6, så vil du formentlig tænke på en sedan, altså en firedørs med udvendig bagagerum, eller du vil tænke på en stationcar. Og den nye A6'er her, den kommer også som en stationcar, men den, vi har fat i her, ja, det er faktisk en hatchback. Og den traditionelle sedan findes ikke i den nye model, så det er altså med stor bagklap og mulighed for at lægge sæderne ned. Her, som sagt, hatchbacken, og så har vi godt 500 liter bagagerum, og det er faktisk præcis det samme som i stationcar-udgaven, som så bare har lidt mere plads ovenover. Alt er nyt, selvom det ligner sig selv. Helt ny platform, som det hedder, altså ny grundlæggende teknologi, som er med den her 800 volts teknik, som gør, at den har en stribe fordele, når det gælder opladning, og når det gælder effektivitet i forhold til at få rigtig mange kilometer ud af batteriet her. Det skal vi ud og prøve nu. We do a synchronized yeah. Clap. And then I would say have fun. Sleep. Audi kalder den grundlæggende teknik her, altså med 800 volt, for PPE. Eller PPE-platformen, og den har vi allerede mødt hos Audi. Det er nemlig den samme, man benytter sig af i den, der hedder Audi Q6 e-tron. Så al betjening her og meget layoutet omkring rattet, det er cirka det samme. Det er jo også den samme teknologi, som Porsche bruger i Macan-modellen. Men har man set en Audi e-tron Q6, ja, så vil man genkende rigtig mange ting herinde i kabinen. På en eller anden måde synes jeg, det virker en lille smule bedre i A6'eren her. Det er svært at sætte en finger på, og jeg tror ikke rigtigt, man kan opregne det som noget konkret. Men der er et eller andet, der gør, at de er kommet en lille smule tættere på med A6'eren her. Den virker bare mere gennemført på en eller anden måde. Bag rattet sidder man selvfølgelig noget lavere, end man gør i en Q6 e-tron. Men man sidder ikke desto mindre forholdsvis højt, i hvert fald i sammenligning med en almindelig Audi A6, som vi kender den, eller den gamle Audi A6. Og det skyldes jo, at vi sidder oven på batteriet, som jeg beskrev lige før. Men det er ikke nogen ærgerlig
kørestilling. Jeg sidder rigtig godt, og jeg har perfekt udsyn over alt, hvad jeg skal bruge her. Det er nemt at betjene bilen. Det hele foregår selvfølgelig på to skærme. Centerskærmen her viser mig alle informationer, der har noget med kørslen at gøre. Og herover i midten sidder så den skærm, hvor alt sekundærbetjening sidder. Og det er virkelig alt sekundærbetjening, der sidder herover. Så indimellem, så skal man altså have rigtig meget fokus på skærmen. Mange af funktionerne kan man dog klare her på rattet. Og det gælder også en af dem, som jeg må indrømme, at jeg altid leder efter, nemlig den der til at slå advarslen fra, når man kører hurtigere, end bilen tror, man må. Der er simpelthen en lille genvejsknap her på rattet. Og hvordan kører den så? Ja, det har faktisk også været en overraskende positiv oplevelse. Jeg blev ikke helt fortrolig med Audi Q6 e-tron. Det er som om, at den lidt har en gammeldags Audi-fornemmelse over sig. Den her virker mere involverende at køre. Den styrer bedre ind. Det er som om, den er mere villig. Jeg har oplevelsen af, når jeg drejer ind i svinget, så vil bilen det rigtig gerne. Og det synes jeg er super fedt. Hvis man vælger den billige model, så får man kun én elmotor, og den sidder så om på bagakslen. Det betyder ikke, at Audi'en her begynder at smide om sig med bagvognen, hvis man træder rundt på speederen. Også fordi, at den billigste model kun, og jeg sætter det lige i gåseøjne, men ikke desto mindre, kun har 286 hestekræfter. Audi A6 er jo aftageren efter den oprindelige Audi 100, og med den nye A6 har Audi gentaget bedriften med at sætte rekord på lav bindmodstand. På hatchback-modellen, som vi kører i her, ja, der er den nede på 0,21, og det er altså rekord for biler i den her klasse. Og hvordan har de så opnået det? Ja, elbiler får faktisk lidt gratis point, fordi at de er i stand til at lave bunden fuldstændig plan. Altså, der er overhovedet ikke noget, der stikker ud eller op eller ned eller luftindtag for at køle i bunden på en elbil. Det er bare en flad plade, når man kigger på den, og det er rigtig godt for at reducere vindmodstanden. Så på den måde, så får elbilen her lidt gratis point. Men derudover har Audi bestræbt sig på at designe bilen i alle detaljer, så der ikke er noget, der strider ud der, hvor det ikke skal i forhold til at skære bilen igennem vinden. Og resultatet er altså 0,21. Hvad betyder det, når du kører bilen? Ja, du kan jo ikke mærke det. Det er kun et spørgsmål om, at den bruger mindre energi på at drive bilen frem, og det betyder selvfølgelig længere rækkevidde. Og ligesom Audi'en her styrer godt, ja, så kører den rigtig godt lige ud. Der er en fin retningsstabilitet, man sidder ikke og korrigerer på rattet, når man kører på motorvejen, og der er et meget lavt støjniveau herinde i kabinen. Man kan faktisk få en lyd, som ligesom illustrerer, at man træder på speederen, men det virker ikke særlig inspirerende efter min mening. Til gengæld er der virkelig et lavt støjniveau, hvilket også skyldes, at forruden og sideruderne her foran er en særlig type, der er ekstra støjdæmpende. Alt i alt er der rigtig meget Audi A6 over e-tron-modellen her. Altså bortset fra, at der ikke er noget lyd ude fra motorrummet her. Og det er jo i hvert fald en fordel i forhold til støjniveauet. Spørgsmålet er selvfølgelig, om det også er en fordel i forhold til, hvordan bilen i øvrigt opfører sig. Jeg synes i hvert fald, at man på køredynamikken er kommet rigtig langt. Jeg er lige ved at gå så vidt som til at sige, at elbilen her styrer bedre end de Audi A6-biler, jeg hidtil har kørt. Men og inden du lige hænger mig op på den, så vil jeg rigtig gerne have lov til at køre bilen under hjemlige himmelstrøg, fordi her på Tenerife, hvor jeg kører lige nu, der skinner solen, og jeg har kun tilbagelagt på 100 km i bilen, så det kan være, at det tager sig anderledes ud, eller måske i hvert fald en lille smule mere nuanceret, når jeg får lidt mere kilometer op af ryggen. Så er den nye Audi A6 en bil, du skal regne med? Ja, det er det. I hvert fald, hvis du spekulerer i det, vi kaldte direktørklassen i gamle dage. Konkurrenterne er selvfølgelig BMW 5-serie og måske Mercedes EQE. Men den står rigtig godt i sammenligning her, efter min mening. Den starter med 590.000, ganske vist med et lille batteri på ca. 75 kW. Men
Det giver altså en rækkevidde over 500 km, det burde være tilstrækkeligt. Er det ikke nok, ja, så kan man komme op på ca. 95 kWh på batteriet, men prisstigningen er altså markant med hele 100.000 kr. Så spørgsmålet er, om ikke den lille kan gøre det, og kan den det, ja, så står den stærkt i konkurrencen.